Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg prøver lige noget nyt her. Og hvad skal det sige? Det skal sige, at jeg har to kameraer til at stå ved siden af hinanden og optage. Og det er ikke så super smart, fordi så sidder jeg og kigger ind i den linse eller den linse. Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvilken linse jeg skal kigge i. Og det er ikke for at være uhøfligt, fordi kigger jeg over på den ene her, så kigger jeg nærmest over i skærmen. Hvis jeg, det her, det er skærmen, den sidder lige derovre, ikke? Og det der, det er din lens, og det her over, det er din skærm, og det er din lens. Men der står sådan en målpind. Åh, det er så træls. Det er slet ikke det, det går ud på lige nu. Det går ud på, det er sådan set, at jeg har igen haft pengepunkten op, og det er hyggeligt, og det er dejligt, og det er godt, og det er rart, og det er lækkert. Der kommer nogle ting og sådan noget, og det er godt at have lavet en video omkring, og det, det kan vi godt lide. Det er fedt, ikke? Så derfor, så tager vi lige, og trækker den her ind i billedet. Sådan set, det her, det drejer sig om. Det drejer sig om dem her. Nogle pakker, Brian han har bestilt hen over 10, og nu er det 10 til en video. Så jeg vil sådan set bare starte med at flå en pakke op, og så vil jeg også starte med at sige, som der er nogen, der siger, men ikke bare sige, men jeg siger det alligevel, fordi jeg bare er sikker på, at der er ikke nogen, der sidder derude og tænker, sponsor. Nej, det her, det er jo egen pengepunkt. Sådan. Det er ikke en sponsoreret video. Så har jeg sagt det. Det står heller ikke i subtitles og alle de der forskellige steder, hvor det kan stå. Der står det ikke. Så det er fint. Det er fedt, ikke godt? Det er lige sådan, det skal være. Jeg tager simpelthen en pakke her, og så flår vi den op. Jeg har nemlig på et tidspunkt bestilt. I ved nok alle sammen, at man får utrolig mange af de her. Du køber en dims. Og til den dims. Lad os bare sige, den her dims, ikke? Så får du et stik med, eller sådan en ting med, der kan gå derind i, som hedder en USB. Og den USB, den går så over i ingenting, fordi der er ikke noget til at sætte den i den der strømdims der, sådan, så den faktisk kan få strøm. Så det er sådan lidt træls, ikke? Så sidder man der og tænker, hvad delen gør så? Så kigger man rundt ind på nettet, og de koster utrolig mange penge, sådan nogle banditter der. Så fandt jeg en, han solgte dem til 10 kroner stykket, tror jeg. Så nu er jeg spændt på at se, hvad det er for noget jøl eller pang, jeg har fået, noget ravelse og sådan noget. Men der skulle simpelthen være, jeg tror det er 20 stykker af dem her i. Ja, det er sådan nogle små. Nuttet nogen, de er ikke særlig store. De passer vel lige. Jeg aner ikke, hvor kraftfulde de er, eller noget som helst, men man står og bare og mangler de her forbister og nogen til at stikke strømmen ned i, og det har jeg så købt. Så jeg har købt sådan, jeg tror der er været her en 10, 20, 15, 20 stykker eller sådan et andet. Så nu kan jeg endelig få sat alle de ledninger, som jeg har, til en dims. Så nu er der ingen af dem, jo jeg skal stå, hvor har jeg den der dims henne, eller hvor meget strøm giver den dims der, eller noget som helst, og jeg mangler dims. Man har flere ledninger, end man har dimser, og nu har jeg mange dimser, så det kan jeg godt lide, det bliver godt. Yeah! Godt, vi går videre her. Så tager vi og åbner den her. Hvis vi kan, det kan vi ikke. Godt, så er det godt, at vi har Sisser med ind over. Jeg håber ikke lige, at jeg klipper i noget, jeg ikke skal klippe i. Yes, lige præcis. Den her, kan man så undre sig over, hvorfor har han købt den? Jo, det har jeg det, fordi jeg vil have den her. Jeg har købt sådan et kamera her. Hvad er det for en kamera? Det er et Sony-kamera. Og for at det her kamera her, det ikke står og mangler linser, eller objektiver, som man nok kalder dem på dansk, så har jeg valgt at investere i sådan en dims her, så jeg kan tage min Canon-dimser, Canon-linser, objektiver, og putte på mit Sony-kamera. Så det er faktisk en rimelig god investering. Så nu er jeg fri for at gå ud og købe helt nye linser, helt forfra, til mit andet kamera. Så nu skal jeg bare finde ud af, hvad for en. Jeg har sådan en hvad det hedder, 24-105 over på den der. Og sådan et har jeg også til den der, så der er de rimelig enstillet. Men man kan mange ting med den der 105. Der kan man nå langt. Jeg siger, det er et godt startsobjektiv. Det er det faktisk. Så det er også godt, så har vi den på plads, og væk med den der, væk med den der. Og så den næste pakke her, det er. Ja, nu skal jeg lige passe på, fordi jeg sidder bare og flytter mig bag. Det er jo helt fjollet. Så tager vi lige her og åbner op for den her, og så siger vi, hvad har vi her i? Hvad er det med den her? Det er rigtigt.
Jeg kan jo godt lide et spil, og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der eventuelt har set mig spille det spil. Men Assassin's Creed, det kan jeg godt lide. Det synes jeg er et fedt spil. Så jeg har simpelthen investeret i sådan et par punge, der er mærket med Assassin's Creed. Og der står oven i købet også lige... står også lige der. Åh, det er fedt. Sådan der. Yes. Og det er så punge. Og spørgsmålet er, om de skal i brug, eller om de bare skal være sådan nogle... hvad hedder det? Gemme genstande, nogle... Hvad hedder det? Pyntegenstande? Det hedder det allerede. Hvad hedder det? Det er noget med nogle genstande for en, der er glad for en vis ting. Så det er noget i den stil. Så tager vi lige og kigger, hvad har vi herinde? Ja, det er rigtigt. Hvad har vi her? Der har vi simpelthen nogle fantastisk Elfilmius. Det er en god film. Og hvad er det for en film? Det er simpelthen lige Transformers, dog. Transformers, den kan jeg godt lide. Jeg synes, det er fedt. Jeg er så glad for, at de kom frem i dag, i stedet for tilbage i 80'erne og 90'erne, hvor man ligesom sagde, okay, vi skal lave en fed film. Jamen, så gør vi det. Vi laver en Godzilla-film, for eksempel. Ja. Mega fedt. Hvordan gør vi det? Jo, vi laver en modelby. Okay, fedt nok, vi laver en modelby. Modelby. Fedt nok, så vi laver en modelby. Hvad gør vi så? Så tager vi en mand, og så klæder vi ham ud med en dragt. Og så vader han igennem byen, og så... Jeg er så glad for, at det ikke er i dag, men altså tilbage i 80'erne, man lavede Transformers. Fordi så tænker jeg, mænd i papkasser, det er lige det, jeg kan forestille mig. Og så får de sig om, og nej, bliver forfærdeligt noget. Så jeg tænker, det er mega godt, at man har fået... computer og animation, så er højt op på et godt niveau, hvor man faktisk næsten ikke kan se, at Optimus Prime faktisk er en, ikke en Indosaurus, men en animeret figur. Så det synes jeg bare er super lækkert, super dejligt. Det kan jeg godt lide, for jeg synes, det er en rigtig fed serie. Og nu kan jeg ikke huske, hvad delen der er her i. Hvad har jeg her i? Jeg kan ikke huske det. Se, så har jeg været i biografen. Så har jeg været i biografen med en af mine kammerater her for nogle 10 siden. Og der så vi jo Spider-Man, og jeg var så pænt træt af, at jeg ikke fik set Spider-Man, dem der er forinden. Så dem har jeg også købt. Plus, at der er så også lige lidt Transformers her. Hvad har vi egentlig? Vi har Fast and Furious 8, vi har Spider-Man, og vi har Spider-Man Homecoming. Den nåede jeg nemlig ikke at se. Og så er der Far From Home. Og så er der Bumblebee og Transformers 5 Movie Galaxion. Så det bliver også godt. Yes! Og jeg vil faktisk våge den påstand og så sige, at der er gudjømme en mere her. Det er en lidt underlig indpakning, men jeg tror, der er en film mere her. Lad os lige se. Hvad har vi der? Kom, jeg kan sige, det er Bumblebee igen. Nej! Det er Fast and Furious. Ja! Det er en af de film, som jeg heller ikke har fået set, som jeg også glæder mig rigtig meget til at få set. Fordi jeg tror på, at der er nogle fede fight-scener, nogle fede action-scener, og noget overdreven, som der altid er i de her film. Og nogle ligegyldige, nødvendige, unødvendige kommentarer, hvor folk de så siger, okay, let's get through, i det, som de kører igennem. Ja. Jamen, det havde vi jo forventet, I gjorde. Det var ligesom det, der var hele pointen med, at I kørte ind igennem den væg der, eller ind igennem den gate der, eller ind igennem den port der. Så det, der tænker jeg sådan lidt en gang imellem, der er nogle unødvendige kommentarer, for eksempel lige der før ubåden i en af filmene, hvor de kører ud, og der er bare nogle ligegyldige kommentarer der, hvor man bare sidder og tænker, hvorfor sagde han det? Jeg ved det ikke. Men jeg synes stadigvæk, det er nogle fede film, det er overdreven action, jeg kan godt lide det, jeg synes det er fedt, godt lavet, og det vil jeg gerne støtte op om. Så det gjorde jeg. Jeg købte lige en flok film der, det blæser godt. Så er der den sidste pakke her. Og hvis jeg ikke tager fejl, så skulle det gerne være nogle farverige pærer. Nej, det hedder vist ikke. Det hedder vist lamper. Ja, nogle farverige lamper. Og dem har jeg tænkt mig at... Ja, hvad har jeg egentlig tænkt mig med dem? Det ved jeg ikke. Altså, jeg forsøger jo sådan set at sætte kulør på kulissen her bagved, men den lampe, jeg har herovre, den spreder for meget lys ud, så jeg kan ikke rigtig styre det. Hvis jeg havde sådan noget, man kalder en grid,
Og hvad er det? Det er en form for masse små firkanter, der stikker sådan et stykke her ud fra lampen af, og direkte styrer lyset hen mod mig som person. Så der, hvor jeg sidder, der får jeg faktisk det lys, jeg skal bruge. Og så vil det nok være nemmere at putte kulør lys bag på baggrunden, fordi jeg har sådan set sat to lamper op, men jeg ombestemte mig i sidste øjeblik, lige inden jeg skulle optage. Den vil ikke, som jeg vil, den kasse, der får lige noget mere kærlighed. Sådan der, og mere kærlighed der også. Sådan der. Sådan. Så kan vi kigge ned i den her kasse her, og så se. Nej! Og som sagt, det er ikke, jeg gentager, det er ikke betalt af andre end mig. Men det er da en rimelig service. Sådan nogle pengekasser-agtige. Det er nogle pengekasser. Brian, lad være med det. Okay. Sådan der. Lad os lige, ved I hvad? Det vil jeg simpelthen lave en video om, hvordan de her de er. Og så vil jeg prøve dem lidt af, tænker jeg. Og så vil jeg måske sætte alle mine farvet lys op mod hinanden, og så se, hvor godt er det skidt egentlig, det jeg har købt. Eller hvor godt er det. Selvfølgelig er det ikke noget skidt, jeg har købt. Men det var simpelthen mig, der pakkede gaver ud, eller pakker ud. For det er ligesom om, det er en form for jul, når jeg får sådan en omgang her. Så man bliver så glad indvendig. Det er bare rart at få nye ting, fordi så ved man, så sker der noget. Det går ligesom videre. Ja. Yeah. Jeg tror simpelthen, at jeg vil lukke den og slukke den her, og så sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brie. Jeg glemte at sige hej til. Jeg var så optaget, at jeg fået nyt kamera, så det glemte jeg helt at sige. Ja. Så ja, jeg vil simpelthen sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Yes. Tak for det. Det er så dejligt, at I gider at kigge ind. Jeg skal lige få min kapsel med mig der.